Hej. Jeg vil i dag tale lidt om det at være en offensiv, erobrende kristen. Og det er mange gange, så er vi det modsatte. At vi sidder helt tilbage i rækkerne, og ligesom bare er den her passive kristen, som jeg ofte har talt om. Men jeg tror også i dit personlige liv med Gud, kristenliv, at vi kan være meget mere offensiv og vinde terræn, fordi at det vi mange gange har hørt i prædikeren, det er, at der vindes ikke sejr i det synlige, hvis ikke der er vundet sejr i det åndelige først. Altså, og Bibelen taler jo om krig, og vi som kristne, vi lever i en krig, for den dag du omvendte dig, så kan man også sige, at du blev en skydeskive for djævlen, fordi den her jord lever under den her verdens tidsånd, og er forført af den her verdens tidsånd. Og i det øjeblik, at vi vender os om som kristne, så har vi fået en fjende, fordi før der havde han os, og vidste godt, hvor vi var på vej hen. Men det øjeblik, vi vender om, så vil han forsøge at få dig væk, fordi han vil stjæle, slagte og ødelægge alt, der har med Guds rige at gøre. Og han er ikke i første omgang ude efter dit hus, din bil, din familie eller sådan et eller andet. Men han er ude efter din tro. Hvis han kan tage din tro, så kan han komme langt. Men det er derfor, at vi skal være stærke og rodfæste jorden. Fordi at Bibelen er en bog om krig. Du kan se det i det gamle testamente, hvordan at israelitterne kæmper imod de her jebusitter og jenitter og alle de her nitter der. Som der står skrevet om, jeg kan ikke huske, hvor det er, men jeg tror, det er længe om i Kongebøgerne og om i Josvas bog, og der kan du læse om alle de her kampe, som Israel havde med de omliggende befolkningsgrupper i Mellemøsten på den tid. Også den by, de skulle ind og tage, Jeriko, der måtte de også bekæmpe dem, men de gjorde det i Guds kraft, og mange gange så var det jo et krig, som vi kender det lidt i dag, bare ikke med den type våben. De redde med hestevogn og alt det her, og havde spyd og det ene og det andet. Men når vi går med det nye testamente, så finder vi en anden form for krig, fordi at Jesus, han kom med nådesbudskabet, og han sagde, at vi skal elske vores næste som os selv. Og det er en lidt anden type, kan man sige, end det, som israelitterne var vant til fra det gamle testamente af. Men i det gamle testament, der ser vi, hvordan at profeterne profeterede meget om, hvordan da Jesus skulle komme. Så folk, de igennem skriften kunne læse, hvem han var, når han kom. Men de var ikke forberedt. Mange var ikke forberedt på det her. Så de genkendte ham ikke, da han kom. Og der er den her beretning med, hvor israelitterne, eller farisæerne og de skriftkloge, de havde fanget en kvinde, som var grebet i hor. Hun var gift og var grebet i hor, og tog ham over til Jesus. Og så sagde de til ham og stillede kvinden foran Jesus. Og sagde, den her type kvinder, står der i det gamle testamente, skal efter loven stenes. Og Jesus, han sad og skrev jorden. Og de blev ved med at konfrontere med ham med det her. Til sidst så rejste han sig op. Så sagde han, den af jer, som er uden synd, skal være den første, der kaster sten på hende. Og de prøvede jo at fange Jesus på en eller anden måde. Men det her svar, det gjorde, at de bare, en efter en, uden at sige noget, gik bort. Og så satte han sig ned og skrev igen, og lidt efter så han op, og der stod kvinden stadig for hende, og så sagde han, var der ingen, som fordømte dig? Og det sagde hun jo selvfølgelig nej til, det var der ikke. Så siger han, jeg fordømmer dig heller ikke, gå bort og synd ikke mere. Så vi ser, at det er ligesom et andet type, hvad kan man sige, da nådens evangelium kom, det var anderledes end det, de kendte til fra det gamle testamente. Men hvis vi går om i Efeserbrevet, så vil du se, at Paulus, han taler om det her med krig. Fordi der er også tale om en krig i det nye testamente. Men den er ikke baseret på mennesker. Og som jeg sagde i begyndelsen her, at hvis ikke vi vinder kampen i det åndelige, så kommer vi heller ikke til at se det i det synlige. Og det er derfor, vi skal leve i bøn, og det er derfor, vi skal stride troens gode strid. Vi skal kæmpe. Men nu kan jeg prøve at læse her, der står, i øvrigt, vær stærke. Vær stærke, det er en befaling. Vær stærk.
Nogle gange ser vi godt sådan, ligesom, at jeg gider ikke at have den her indstilling. Men han befaler, vær stærk i Herren. Og hans mægtige styrke, Gud er en mægtig styrke, ifører Guds fulde rustning, så I kan holde stand imod djævelens sniløb. Ti for os står kampen ikke mod kød og blod, det vil sige, det er ikke mod mennesker, det er ikke mod kød og blod, men mod myndigheder, magter og verdensherskerne i dette mørke, mod ondskabens åndemagter i himmelrummet. Det er det, hele krigen står. Og så står der, tag derfor Guds fulde rustning på, for I kan holde stand på den onde dag og overvinde alt og bestå. Stå der fastspændt med sandhedens bælte om jeres lænder, og iføre retfærdigheden som bundet. Tag som sko på jeres fødder, villigheden til at forkynde freden til evangelium. Og løft i alle jeres færd troens skjold, hvormed I kan slukke alle den onde slående pile. Troens skjold, det er det samme som det Jesus han brugte i ørken, da han blev fristet af djævlen. Djævlen sagde en halvvejs sandhed og en halvvejs løgn til ham. Og så sagde Jesus, der står skrevet. Og det er derfor Gud han siger til os, at på grund af mangel på kundskab, så går mit folk til grunde. Men Jesus vidste, hvad ordet sagde. Der står, du skulle ikke friste Herren i Gud. Og det var det, djævlen prøver at få ham til. At friste Gud. Så konfronterer Jesus djævlen og siger, der står skrevet, der står skrevet, der står skrevet. Og det er at løfte troens skjold. Kampen er ikke sådan, at du, djævlen og Gud ligger et eller andet sted og slås. Det foregår i vores sind. Og det har med tro at gøre. For eksempel det første djævlen stillede spørgsmålstegn ved, dengang da Gud havde sagt, I må ikke spise af det træ, I havde taget, så kom den her tanke ind i Adam og Eva. Mund, nu også Gud har sagt. Mund, det nu også betyder. Det vil sige, der kom tvivl. Og det er det, vi skal lære i dag, at stå fast på at ikke tvivle på det, Gud har sagt. Og Gud har givet os en masse løfter i Bibelen, som vi kan stå fast på og tage imod. Yes, men det at være en offensiv kristen. Jeg husker, da jeg gik på team, der havde vi ligesom en eller anden betoning på team. I vores, det var ligesom det, der prægede det. Det var det her med at være en Josva-ånd. En Josva-generation. Eller også den her type David, der slog Goliat. Og jeg tror, at Gud vil få ind i vores liv, at, eller ind i vores tanker, at vi er et offensivt kristenfolk, som skal sejre. Og vi havde også den her, ligesom med sejrsbevidsthed. Vi skulle ind og vandre i sejrsbevidsthed. At vi var klar over, at den Jesus, som bor i os, har sejret. Og det gør, at vi har sejr på grund af ham. Vi har sejr på grund af hans navn. Vi har sejr ikke i os selv. Vi er ikke fantastiske i os selv. Men fordi han bor i os, og han har opfyldt loven, så er der sejr. Og mange gange skal jeg huske det her, der var nogen, som var specielt lydhøre over for Guds ånd. Og nogle gange på morgenen, så fik vi et eller andet budskab om, at om nogle dage, så blev der kommet en ånd af modløshed ind over hele teamet. Og det gjorde, at vi var forberedt på, hvad der ville ske. Og pludselig så kom det. Og alligevel så gik man måske en time eller to, hvor man sådan ligesom gik, sådan ligesom, der er kedeligt at være her. Jeg har lyst til at rejse herfra. Sådan. Det kørte bare en sang, og der var også en følelse af modløshed. Indtil det pludselig gik op for en, hey, hvad er det, der foregår her? Og så kunne man i Jesu navn stå imod det. Og så lettede trykket på en eller anden måde. Nogle gange så skulle man bruge lidt mere tid i bønnen, hvor man bare konfronterede det. Og til sidst så lettede det her. Og det forsvandt. og sådan tror jeg, at der står jo, vi læste jo her om djævelens sniløb. Pludselig kommer det bare den her følelse, ikke? At den her by, det bliver aldrig noget. Der er ikke nogen, der bliver frelst her. Det er kedeligt. Der er ikke nogen, der vil høre evangeliet og sådan, men det tror jeg, det er ikke den ånd, vi skal fatte. Vi skal fatte en anden ånd. Det er dig, der bestemmer. Hvor vi siger, vi kan indtage landet som en bitte brød. Vi kan indtage det, du står i tro for. Det, du står i dine bønder for. Det skal du sige, jeg kan tage det som en bitte brød. Det var det, Moses ledte israelitterne ud af Egypten. Og dengang de kom til det forjættede land, der døde Moses jo. Han nåede ikke at komme ind i det forjættede land. I Jericho. Og men Gud sagde til Josva, den samme ånd, som var over Moses, lader komme over dig.
Og de gik jo ind og spejdede landet, og at flertallet kom tilbage og sagde, uha, de er store, de kæmper, det klarer vi ikke. Og de var helt modløse. Men der kom en anden rest tilbage, som havde Josvas ånd, og sagde, vi tager det som en hvid brød. Og det er den indstilling, prøv at høre, det er den indstilling, du og jeg skal have, det er, at vi tager det som en hvid brød. Det kan godt være, at du ser for dig med dine fysiske øjne, det her kan ikke lade sig gøre, de her kæmper for store. Men Bibelen siger noget andet. Bibelen siger, at vi kan tage det som en hvid brød. Og det var det, Josva og Caleb gjorde. Og Gud gør noget på forunderlige måder, som vi ikke lige i vores vildeste fantasi mange gange tænker over. Nu bad han, hvad hedder det? Jeg kan også først lige sige, at da de var inde og spejlede landet, der kom de i tale med nogen. Og det, de egentlig fik at vide, at deres tanker i byen, det var, at de havde hørt om israelitterne. Hvad der skete i Egypten, hvordan at Gud lod, hvad der lod ske med farao, så de kunne forlade landet. Og der står faktisk, at de siger, vi frygtede jer, vi frygter jer. Det var det, de fik at vide. Eller også så var det bagefter kampen, jeg kan ikke huske det, at vi frygtede jer. Og det vidste de ikke noget om. For dem, for israelitterne, der var de her fra Jeriko kæmpe store og uovervindelige. Men Gud sagde, gå rundt om den her by. Og jeg kan ikke huske, jeg tror de gjorde det 7 dage, og på den 7. dag, der braste muren sammen, og de kunne gå lige ind og indtage landet. Og for det første skabte det frygt og forvirring iblandt fjenden. Og det gjorde jo, at israelitterne kunne gå ind og indtage det. Fordi forvirringsånd, den bringer aldrig lykke med sig, den bringer aldrig sejr med sig, men, og heller ikke modløs. Men styrkens ånd, kraftens ånd, den bringer altid et gnist og troen på sejr med sig. Og det gør også, at du bliver stærk i din kampe. Men stadigvæk ved, at det ikke er mod mennesker. Jesus han siger, at vi skal elske mennesket, eller vi skal elske vores næste som os selv. Så kampen står imod åndsmagter, det står imod. Og det er derfor, vi skal bede. Og når vi oplever i bøn, nogle gange så oplever vi et gennembrud, hvor vi oplever bare, fuha, der kommer jeg ligesom igennem. Og nogle gange så har du også bare en bevidsthed om, jeg har fået det, jeg bad om. Du ved det bare. Fordi du er ligesom brudt igennem. Og du ser det ikke. Men kort tid efter, så ser du bare, i din bønnesvar, at det kommer. Men det kommer heller ikke altid lige, som du havde regnet med. Mange gange, når jeg beder også, tage autoritet over ting. Og så når der er gået et stykke tid, så har jeg nogle gange sådan nærmest glemt det. Men så oplever jeg bare en konfrontation, som jeg tænker, det her det er jo ikke muligt. Hvad er det, der sker? Og det var fordi, jeg bad sådan her for en måned siden, eller for 3 uger siden, eller for 14 dage siden. Her kom resultatet af det, der skete i den åndelige verden under bønnen. Så der sker noget, men lad dig ikke skræmme af det. Djævlen vil altid prøve at brøle så højt, at du bliver skræmt af det. Og du ligesom tænker, uha nej. Men vid, at Gud er stærkere. Det ord fik jeg engang fra Herren, lige før jeg var færdig med timer og alt det her. Vid, at kæmperne er store i det forjættede land. Hvis du og jeg skal ind og indtage et land, så vil vi få samme oplevelse, som det israelitterne havde, da de skulle ind og indtage Jeriko. Det var, at kæmperne var store. Men så ser Gud noget andet, som er fantastisk. Mens man står og ser på de her kæmper, og tænker, det her det kan jeg ikke. Du ser bare de her flere høje meter store skygger. Og så siger Gud bagved dig, uden du har set ham, lige pludselig så, men vid, at jeg er større. Hvis vi i fællesskab med Gud kæmper, hvis du gør det alene, så kan du ikke, men hvis du gør det sammen med Gud, så kan du kæmpe den her kamp. Og nu ved jeg ikke, hvad du står i tro for, men jeg vil bare opmuntre dig til at fortsætte din troskamp. Så skal vi få se resultaterne. Og til stadighed, så, som jeg fortalte om her for et stykke tid siden, så står der jo i, hvad er det, det hedder? Salmernes bog. Vi kan prøve at slå det op en gang. Og det er mange gange, så siger jeg det her til Gud. Det står her i
Salmens bog 2, og fra vers 7, der står, du er min søn, jeg har født dig i dag. På din bøn giver jeg dig folkene som ejendom. Hvis du går ind og beder Gud, og det er jo en af, vi har jo missionsbefalingen. Og jeg tror ikke, der er nogen kristen, som er fritaget fra at ikke bede for måske din nation, et folk eller et eller andet, eller nogen, du står i tro for. Det tror jeg, at Jesus opfordrer til at gøre det, fordi han siger, at den, som er vild til at miste sit liv, vil bevare det. Men den, som vil forsøge at bevare sit liv, han skal miste det. Men Gud han siger her, at på din bøn vil jeg give dig folket som din ejendom. Jeg ser det jo mere som at vinde dem for Gud. Og helt enkelt, så kan man bare sige, Gud, du har sagt i dit ord. Det er et løfte, det her. For mig er det her et løfte. Du er min søn, jeg har født dig i dag. På din bøn vil jeg give dig hedningene som din ejendom. Eller folkene som din ejendom. Og det er også at være eroberne, fordi der er noget, der binder folket. Og det må vi som kristne også bare se i øjnene, der er noget, der binder folket. Og vi er det folk, der har nøglen. Jesus, Gud har givet os nøglen til at løse og binde i den her kamp her. Og det gør, at du og jeg kan gå ind og løse og binde og sætte i frihed. Det kan godt være, at vi oplever ikke det her måske den første måned, det første halve år, det første år. Men Gud siger, at alt er muligt for den, som tror. Og Gud siger også, at ske dig, som du tror. Gud siger også, at bed om hvad som helst I vil. Tro, at I har fået det, så skal I få det. Og det er min bøn. Og selvfølgelig arbejder man også samtidig med at nå de her mennesker. Og det er bare en del af den vision, det er at og nå mennesker. Og tro på det, Gud har sagt. At vi skal være et erobrende folk. Vi skal være et folk, som indtager det. Et andet sted siger jeg også, da det nye testamente kom med nåden, som jeg talte om i begyndelsen, hvor Johannes kom, og Jesus han siger, fra Johannes døbers dag og ind til verdens ende, det vil sige til Jesu genkomst, så skal vi tage, altså som troende, så skal du tage himmeriget med storm. Og det er at se, hvad har Gud sagt i sine løfter? Og han siger her, wow, det her det vil jeg bare indtage. Og et andet sted i det nye testamente står der, at alle Guds løfter har deres ja og amen i himlen. Det vil sige, hvis du spørger Gud, så siger han aldrig, nej, det vil jeg ikke. Du hører aldrig Gud sige, hvis jeg bad Gud sådan her, far i himlen, du har sagt på dit ord, eller på min bøn vil du give mig folkeslandet som min ejendom. Så vil han sige, lige dig vil jeg give det her. Det hører du bare aldrig fra Gud. Det er altid, ja, amen, det vil jeg godt give dig. Hvorfor ser vi det så ikke? Der må mere end bare lige den her bøn til. Der må en kamp, der må en tro til, som gør, at vi skal erobre det. Og som jeg også har været inde på før, så har Gud lagt et mål af tro i dit og mit liv. Og det er op til dig, og det er op til mig at få det her til at vokse. Og når det vokser, så bærer det også en frugt. Og det vil sige, vi var også engang inde på Hebræerbrevet, kapitel 10, hvor der står, ved udholdenhed skal vi få det, som forjættet er, det som udlovet er. Ved udholdenhed skal vi få det. Så det er om at stå fast på det, du har sagt, det du har bedt om. Du kan ikke forvente, at hvis du er på et eller andet bønnemøde, og du beder, åh Gud, frels det her, den her by osv., og så når du går derfra, så glemmer du alt om det. Du må ligesom blive ved at give det her føde i dit liv. Du må blive ved med at banke på ind for Guds trone og sige, Gud, du har altså sagt det her. Og det kan Gud jo godt lide. Gud kan godt lide, når vi ikke bare glemmer det, og ligesom siger, om det skal vi bede, fordi det står jo her. Men Gud kan godt lide, når vi virkelig kommer til ham. Og det gør også, at du får en fasthed i dit liv om, at det her folk, det vil jeg bare have. Jeg vil have det, Gud. Hvis du har sagt det, så vil jeg have det. Og det er at være en offensiv kristen, spørger du mig. Så der er noget gået i gang med, og du ved selv, hvad du står i tro for med dine løfter, som Gud har givet dig. Og så vil jeg bare ønske og bede til, at de ting, du står i tro for, det også går igennem. Og en anden side af det, det er jo, at jeg ønsker også at arbejde sammen angående det her.
den vision, som jeg arbejder på, og som jeg ønsker at se gå i opfyldelse, det er jo ikke bare noget, som jeg tror, om et år, så ser jeg et større resultat, om